Det var en kald nat i Oslo. Den skærende vinden blåste som usynlige blader gennem de næsten tomme gatene. Kygo, som var på vej hjem efter et veldedighedsarrangement, følte, at noget var rart. Byens stilhed var absolut, indtil en lyd brød nattens monotoni. En melodi. Det var ikke hvilken som helst melodi. Det var noget, som fik hjertet hans til at stoppe et sekund. Myg, melankolsk, fuld af følelser. Men det var noget endnu mere forstyrrende. Denne musikken virkede kendt. Alt for kendt. Som om det var et minde, som var låst ind i ham og ventede på at blive frigjort. Han fulgte lyden, og en kuldegysning løb ned over ryggen hans. I det mørke hjørne der torvet satte en gut på bakken med en gammel guitar og spilte, som om han fortalte en historie uden ord. Men hvem var denne gutten? Hvordan vidste han den musikken? Det Kygo ikke vidste, var, at denne natten ville forandre livet hans for altid. Hvis du vil opdage dette mysteriet sammen med Kygo, like igen en like og abonner på kanalen for at nå vort mål på 1000 abonnenter. Kommenter, hvor du ser denne videoen fra. Dette er vældig vigtigt for at vide, hvor langt denne historie når. Og en advarsel. Jo mere du ser, desto mere begynder denne historien at give mening. Kygo kendte en kuldegysning. Musikken virkede kendt, men han vidste ikke hvorfor. Han nærmede sig sagte, uden at ønske at forstyrre øjeblikket. Gutten havde raske fingre, som bevægede sig over strengene med imponerende færdighed. Ansigtet hans var delvis dækket af en lue, og de slidte klæderne hans vidste, at han boede på gaten. Men udtrykket hans var rolig, som om han var i en anden verden. Kygo stod stille, hypnotiseret af melodien. Hvad var dette? Hvordan kunne nogen, som levede der, under de forholdene, spille på denne måten? Og mere, hvorfor virkede denne musikken så kendt? Gutten løftede blikket og så ret på Kygo. Et intenst blik, som om han vidste noget Kygo endnu ikke forstod. Ligger du det? Spurgte gutten med et lille, gådefuldt smil. Kygo nølte. Det var noget mærkeligt ved alt dette. Noget han ikke klarte at forklare. Og så, uden at mærke det, fandt han sig selv stille spørgsmålet, som ville ændre alt. Hvem lærte dig denne musikken? Gutten smilte bare, uden at svare. Kygo kendte en kuldegysning. Noget var galt. Noget var vældig galt. Stilheden mellem de to virkede at vare en evighed. Kygo ventede på et svar, men gutten bare stirrede på ham med det uforståelige blikket sit. Den skærende vinden blåste de tørre bladene rundt på torvet, mens lyden af en bil, som passede langs gaten, var hørbar i det fjerne. Men der i det øjeblikket eksisterede det bare de to, og melodien, som fortsat raste i Kygos hoved. Hvem lærte dig denne musikken? Kygo gentok, dengang mere bestemt. Gutten sænkede blikket mod gitaren og lot fingrene glid over strengene, som om han legte med spændingen. Derefter svarede han i en uanstrengt tone. Ingen, jeg har altid vidst det. Kygo rynkede panden. Hvad mente han med, har altid vidst det? Den musikken, han kendte den melodien, men hvorfra? Han lukkede øjnene et øjeblik og prøvede at hente frem mindet. Det var som om det var på toppen af tungen, men forsvandt hver gang han prøvede at gribe det. Dette giver ikke mening, mumlede han, mere til sig selv end til gutten. Hvad giver ikke mening? Spurgte gutten, og så på ham med et svagt glimt af moro i øjnene. Kygo stirrede på ham. Noget var rart. Gutten virkede så rolig for nogen, som boede på gata. Han bad ikke om penge, han bad ikke om hjælp. Han viste ingen frygt, ikke engang skam. Faktisk virkede han selvsikker, som om han var der af en mye større grund end bare at spille guitar for nogen få mønter. Hvad hedder du? Kygo spurgte. Gutten smilte et skævt smil, og så som om han var i færd med at dele en farlig hemmelighed, viskede han. Navnet mit betyder ikke noget. Kygo følte en kuldegysning. Det var som om gutten spillede et mentalt spil med ham. Selvfølgelig betyder det noget. Jeg vil vide, hvem du er. Gutten trak på skuldrene og begyndte at spille igen. Men denne gang var det noget, som havde ændret sig. Noterne virkede dybere, mere personlige. Kygo kendte et tryk i brystet, som om den melodien rev noget ud af ham. Og pludselig, som et lyn, kom alt til ham.
Han kendte den musikken, han havde komponeret den år tidligere, men han havde aldrig vist den til nogen. Chokket raste gennem kroppen hans, håndfladene hans blev kalde, pusten hans svigtede i et sekund. Han havde aldrig spillet den musikken ind, aldrig fremført den for publikum. Hvordan vidste den gutten? Kygo tog et skridt tilbage, hjertet, hans bankede raskt. Hvad skete? Gutten løftede blikket nok en gang, fingrene hans fortsat glidende over guitarstrengene. Nå husker du ikke sandt, sagde han med et gåtefuldt smil. Kygo åbnede munden for at svare, men ingen ord kom ud. Han følte, at han var på kanten af at opdage noget vigtigt. Noget, som kunne ændre alt. Men han vidste fortsat ikke, at den natten ville være den mærkeligste i livet hans. Kygos hjerte hamrede i brystet. Han følte en blanding af forvirring og en kuldegysning, han ikke kunne forklare. Hvordan vidste gutten om den melodien, en musik han selv havde lavet for år siden, men som aldrig forlod tankene hans? Det værste af alt, han havde glemt den. Det var et ufærdigt værk, noget som opstod i et øjeblik i livet, han helst ville ikke huske. Men der var den spildt af en fremmed på torvet. Hvem lærte dig denne musikken? Kygo spurgte. Stemmen hans hørtes mere anspændt ud, end han havde ment. Gutten fortsatte bare at spille, som om han ventede på noget. Som om han testede. Kygo. De notene, måden han spilte på, det var nøjagtigt, som Kygo havde forestillet sig for år siden. Men hvordan var dette muligt? Jeg sagde jo, jeg har altid vidst det, svarede gutten uden at se på ham. Kygo kendte en kuldegysning langs ryggen. Dette gav ingen mening. Gutten virkede så rolig, så sikker på sine ord, som om alt dette var noget naturligt. Men det var ikke det. Det kunne ikke være det. Kygo bøjede se ned foran gutten, når bestemt på at få svar. Hør, jeg tuller ikke. Denne musikken er min. Jeg skrev den for år siden, men jeg har aldrig spillet den for nogen. Jeg har aldrig spillet den ind. Hvordan ved du om den? Gutten sluttede at spille. For første gang så han direkte på Kygo. Øjnene hans bar noget Kygo ikke klarte at forstå. Kanskje, du har vist mig den. Kygo følte et klump i halsen. Den sætningen føltes fejl. Hvordan kunne han have vist den? Han havde aldrig set denne gutten før. Er dette en spøg? Kygo prøvede at le, men stemmen hans var svag. Er nogen i færd med at filme dette? Gutten smilte bare. Du trænger ikke at være redd. Du ved allerede svaret. Du vil bare ikke huske. Kygos sind brændt. Huske hvad? Den gutten legte med ham, og det værste var, at Kygo følte, at det var noget sandhed i alt dette. Men det var umuligt. Han trak et dybt pust og prøvede at roe tankene. Okay, så fortæl mig, hvad mere ved du? Gutten hævede blikket mod himlen et øjeblik, som om han prøvede at bestemme sig for, hvad han skulle sige. Deretter roligt begyndte han at spille en anden melodi, og det var i det øjeblikket, Kygo følte bakken forsvinde under fødderne sine. Musikken gutten spilte nu var en anden af hans kompositioner. Men ikke bare det. Det var en sang, han aldrig havde fuldført. Det var noget, som bare havde været i hovedet hans. Et udkast, løse noter, han aldrig klarte at organisere rigtigt. Men der var den komplet. Som om den havde blivet fuldført for år siden. Som om den havde fået liv. Og slik forvandlede den ideen sig noget, som virkede som bare et udkast, fik liv. Hvis dette rørte noget i dig, hvorfor ikke give tilbage? Like igen en like, abonner på kanalen og del med nogen, som også trænger denne inspirationen. Sammen kan vi fortsætte denne transformationsrejsen. Hvordan? Kygo kunne knap få frem et ord. Gutten smilte. Du har fortsat ikke forstået det, har du? Kygo følte, at han var på kanten af noget stort. Noget, som kunne ændre alt. Men sandheden var fortsat skjult, og han havde ingen anelse om, hvor skræmmende den kunne være. Kygo følte, at hovedet hans raste. Gutten fortsatte at spille den umulige melodien. Hver note som et ekko af noget, han burde huske, men som glap bort fra tankene hans som røg. Hjertet hans bankede hardt. Han måtte forstå, hvad som skete. Vil du komme med mig? Kygo spurgte pludselig. Han blev selv overrasket over ordene, men det var det eneste, som gav mening i det øjeblikket. Han måtte tage med gutten til et trygt sted, snakke roligt, finde ud sandheden. Gutten stoppede at spille og smilte svagt. Hvor?
Til studiet. Mit, du er talentfuld. Jeg kan hjælpe dig. Kygo sagde og prøvede at kontrollere angsten. Gutten lænede hovedet let til siden, som om han vurderede tilbuddet. Det var noget rart ved ham. Han virkede ikke overrasket, begejstret eller engang nølende. Det var som om han allerede vidste, at Kygo ville komme med dette tilbuddet. Jeg takker, men jeg kan ikke gå. Kygo rynkede panden. Hvad? Hvordan kan du ikke? Jeg kan ikke gå med dig. Jeg må være her. Kygo følte et klump i halsen. Han havde hjulpet mange før. Set folk, som levede på gaten uden håb, som accepterede enhver form for hjælp. Men denne gutten virkede ikke, som om han trængte hjælp. Han virkede, som om han var i kontrol. Du forstår ikke, Kygo sagde, og bød se nærmere. Hvis du bliver her, vil livet dit altid være slik. Sove ude, gå sulten, stole på flaksen. Du har et talent, gut. Jeg kan forandre livet dit. Gutten var stille et øjeblik, før han sukkede og så op på himlen. Kanskje livet mit allerede har forandret sig. Kygo følte en rystelse. Hvad mener du med det? Gutten smilte svagt, men svarede ikke. I stedet begyndte han at spille på gitaren igen. Men denne gangen var det en anden melodi. Kygo kendte et tryk i brystet. Han kendte den musikken. Nej, det kunne ikke være. Det var musikken, han skrev, da han var 12 år gammel. En melodi, han komponerede, da han var i færd med at give op alt. Før livet hans forandrede sig fuldstændig. Før berømmelsen. Før alt. Han rejste sig så raskt, at han næsten mistede balancen. Hvordan kender du denne musikken? Gutten svarede ikke. Han fortsatte bare at spille. Kygo så sig rundt. Torvet var tomt. Vinden skar gennem stilheden som et usynligt sværd. Hvem er du? Kygo spurgte og følte et klump i halsen. Gutten stoppede at spille og så ret i øjnene hans. Du ved allerede. Kygo følte en kuldegysning langs ryggen. Noget i ham råbte, at dette ikke var normalt. Han snakkede med en virkelig person, eller bare med en skygge fra fortiden. Og i det øjeblikket kom et spørgsmål til Kygo, et skræmmende spørgsmål. Hvis denne gutten virkelig eksisterede, hvorfor var det ingen andre, som så ham? Luften virkede tyngre. Vinden, som tidligere havde skært gennem torvet, virkede noget fjern og dæmpet, som om verden rundt ham blev mindre. Kygo følte, at pusten hans blev ujævn. Han så sig rundt på jagt efter et tegn på, at nogen andre så, hvad som skete, men sandheden var klar. Det var ingen der. Torvet var helt tomt. Ingen levende sjæl, bortset fra ham og gutten. Kygo svælgede tungt. Hver fiber i kroppen, han sagde, at noget var galt. Vældig galt. Gutten holdt fortsat gitaren, fingrene hvilende på strengene, som om han ventede på noget. Kygo begyndte og prøvede at organisere tankene. Er dette en spøg? Er nogen i færd med at filme dette? Gutten smilte bare. Det smilede, som om han vidste noget de andre endnu ikke havde opdaget. Kygo følte en kaldhed langs ryggen. Han trængte noget bevis. En bekræftelse på, at dette ikke var noget, han indbildte sig. Uden at tænke mye på det, tok han mobilen ud. Evlommer og slog på kameraet. Hvad ville Kygo finde? Vil du også blive chokket, hvis du var i hans sted? Jeg vil vide, hvad du tror. Like igen en kommentar og del, hvad du tror vil ske videre. Er han i færd med at opdage noget utroligt, eller er det bare en illusion? Kommenter, så følger vi med på denne historien sammen. Han rettede mobilen direkte mod gutten. Skærmen ristede svagt med bevægelsen af hånden hans. Men så snart han så blodet forlod ansigtet hans. Gutten var ikke på skærmen. Gitaren var der. Bænken han sat på var der. Men gutten var som om han ikke eksisterede. Kygo blinkede og vendte mobilen tilbage til gutten. Ingenting. Han sænkede telefonen og så direkte på ham. Og gutten var fortsat der, smilende. Det er håbløst, sagde han roligt. Du ved allerede svaret. Kygo følte kroppen stivne. Han ønskede ikke at høre dette. Han ønskede ikke at acceptere det, som begyndte at forstås i tankene hans. Men alt i ham råbte, at dette var ægte. At gutten ikke bare var en fremmed. Han var noget mye større. Hvad sker her? Kygo mumlede og følte hænderne svette. Gutten så på gitaren, strøg fingrene forsigtigt over strengene og lavede en myg, næsten hypnotisk lyd. Du har altid vidst, at en dag ville vi mødes.
Kygo ristede på hovedet og prøvede at fjerne, hvad den sætning betydede. Men sandheden var ret foran ham, spillende på guitar med musik, som ingen andre burde kende. Og i det øjeblikket indså han noget end er mere skræmmende. Gutten sit ansigt. Han så ikke bare kendt ud. Han så nøjagtigt ud som Kygo. Chokket raste gennem kroppen hans som et lyn. Han følte beina vakle, som om bakken under fødderne hans var i færd med at kollapse. Han blinkede flere gange og prøvede at riste bort den absurde tanken, som dukkede op i hovedet hans. Men det var umuligt at benægte det. Ansigtsformen, øjnene, måden gutten holdt gitaren på, alt var skræmmende kendt. Det var han. Gutten foran ham var akkurat, som han da han var 12 år gammel. Kygo følte en kuldegysning langs ryggen. Hjertet hans bankede så hardt, at han troede, han kom til at besvime. Dette var ikke ægte. Det kunne ikke være ægte. Det var en mærkelig tilfældighed. Et psykisk tricks, noget som trængte en logisk forklaring. Dette er umuligt, mumlede han og tog et steg tilbage. Gutten sagde ingenting. Han satte bare der med sit rolige blik og så på Kygo, som om han ventede på, at han skulle acceptere sandheden. Men hvordan acceptere noget sånt? Hvad er du? Kygo spurgte. Stemmen hans rystende. Gutten sukkede og sænkede, blikket mod gitaren. Fingrene hans gled forsigtigt over strengene og lavede en myg, melankolsk lyd. Og så sagde han, husker du, da du tænkte på at give op? Kygo frøs. Hjertet hans strammede i brystet. Ja, han huskede det. Da han var 12 år gammel, var han nær ved at give op musikken. Vanskelighederne var mange. Udfordringerne så ud til at være umulige. Han følte sig alene, uden at vide, om nogen nogensinde ville høre kompositionerne hans. Det var en mørk tid, et øjeblik, da han tvivlte på, om han skulle fortsætte. Men noget skete, noget som forandrede alt. Han huskede en nat akkurat som denne. Han var alene, tabt i tankene sine, da han hørte en melodi. En sang, han aldrig havde spillet før, men som lød i hovedet hans, som om den altid havde været der. En melodi, som fik ham til at fortsætte. En melodi, som nu blev spillet ret foran ham. Kygo følte, at han mistede pusten. Han så på gutten, som nu smilte svagt, som om han vidste akkurat, hvad Kygo tænkte. Du hørte det ikke sandt? Spurgte gutten. Kygo kunne ikke svare, fordi inderst inde vidste han allerede sandheden. Den natten for mange år siden, sangen som reddede livet hans, kom ikke fra ham. Den kom fra dette øjeblikket, fra denne samtalen, fra denne versionen af ham selv, som satte der nå. Tid var ikke en ret linje. Ikke for ham. Kygo sank ned på knæ og følte pusten blive tung. Han havde ikke mødt denne gutten ved en tilfældighed. Livet gav ham en chance til at give tilbage det, han selv fik i fortiden. Og nu måtte han tage et valg. Stilheden mellem Kygo og gutten var næsten øredøvende. Vinden blåste let gennem torvet og fik bladene på træerne til at røre sig, men ingenting virkede ægte. Det var som om tiden havde stoppet op. Som om i dette øjeblikket var det bare de to, som eksisterede. Kygo følte, at hjertet han slog raskere. Alt gav no mening. Den musikken, som reddede ham, da han var 12 år gammel, kom ikke fra ingenting. Den kom fra dette møde. Fra den samme gutten, som sat foran ham. Den samme gutten, som på en umulig måde var ham selv i fortiden. Han så på gitaren, på strengene, som fortsat vibrerede svagt fra den sidste noten, som blev spillet. Klumpen i halsen hans blev strammere. Dette giver ikke mening, Kygo mumlede og prøvede at trække pusten dybt. Hvordan er dette muligt? Gutten smilte bare, det rolige smilet til nogen, som allerede havde accepteret en sandhed større end hvad logik kunne forklare. Det spiller ingen rolle hvordan. Det som betyder noget, er hvad du skal gøre nu. Kygo følte en kuldegysning langs ryggen. Hvad skal jeg gøre? Gutten tog gitaren forsigtigt og rakte den til ham. Det samme som du gjorde for mig den natten. Kygo så på instrumentet. Hænder hans ristede. Han huskede den natten, huskede smerten han følte, usikkerheden, frygten. Men overalt huskede han melodien, som ledede ham ud af mørket. Sangen, som fik ham til at fortsætte. Han tog gitaren. Fingrene hans gled over strengene, som om de vidste, hvad de skulle spille.
og uden at mærke det, begyndte han at spille den samme melodien, som gutten havde spillet minutter før. Tonene ekkoede i det tomme torvet, flød gennem luften, som om de var en del af vinden, og så skete noget mærkeligt. Gutten begyndte at forsvinde. Kroppen hans, tilstedeværelsen hans, alt begyndte at forsvinde som røg i vinden. Men i modsætning til hvad Kygo forventede, virkede han ikke redd. Faktisk, han smilte. Et smil af lettelse, som om opdraget var fuldført. Du har endelig forstået, sagde gutten. Stemmen hans blev mere fjern. Og nå, ved du, hvad du må gøre? Og så forsvandt han helt. Kygo blev stående der stille, gitaren fortsatte i hændene hans. Stilheden rundt ham var absolut. Han lukkede øjnene et øjeblik og prøvede at bearbejde alt, som havde sket. Men inderst inde vidste han allerede sandheden. Han mødte ikke den gutten ved en tilfældighed. Tiden gav ham en chance til at give tilbage det, han selv fik. Og nu vidste han, at et eller andet sted sat en 12 år gammel gut og hørte den samme melodien. Og denne musikken ville redde livet hans. Cyklusen slutter aldrig. Og hvis denne historien fangede dig til nå, like gerne igen et like og så abonner på kanalen, for det kommer mange flere utrolige historier. Vi ses næste gang.